Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. What is up, all you sexy motherfuckers? Så er det tid til en ny vlog her fra Team Loud and Proud. Jeg har slukket sgu lige med TV her. Og hvilken dag? En vaskeægte celebrationsdag. 3000 fucking subs på vores YouTube-kanal. Vi havde på ingen måde tur at håbe det her, dengang at vi lod Team Loud and Proud gå lidt mere selvstændig på YouTube. Og i den anledning, så kan jeg løfte sløret en lille bitte smule for et par ting, som jeg har sagt flere gange her på vloggen. Når der kommer flere subscribers, så har vi nogle fucking ting i baghånd. Og lad mig lige præsentere for den første af dem. Sådan ser den ud. Det her er en 120 hestekræfter Suzuki GSX-R, som vi er ved at customize. Den bliver kanalens tire shredder, når vi er færdige med den. Altså skal der ske en masse med den. Vi skal have noget mere power ud af den. Vi skal have noget mere moment fra bunden ud af den. Og den skal kunne en eneste ting. Hjulspind. Hjulspind på alle mulige fucked up lokationer. Udelukkende til vloggen, og så tager vi den selvfølgelig også med ud til nogle træffer til ej til jer. Nå, men hvad skal der så ske sådan højhellig onsdag? Det ved I ud... Det ved I udmærket godt. Det er knak til mig. Min arm, den går i stykker. Nå, men det var ærgerligt. Jeg prøver lige igen, hvad skal der ske sådan en højhellig onsdag? Der skal ske det, at det er Santa Hans! Og derfor, så har vi besluttet os for at invitere noget af vores crew, dem der kan, fordi det bliver nok en lille bitte smule sille på en tur til intet ringer end Langeland. Så vi har tænkt os sadle op i nogle af vores roadtrip cars. Lige herfra, der går Katien. Der går Transpeteren, og så får de andre biler lige lov at chill. Så vi skal hook op med noget af vores crew, og som jeg altid har sagt, når vi skal afsted på tur, så enten så tanker vi lokalt, det er OK i Almin, eller også så tanker vi ind ved Q8, når vi også lige skal have lidt at spise eller drikke. Og det skal vi i dag, så nu går turen ind til Q8 for at mødes med noget mere crew, og så går turen afsted imod Langeland. Hæng på, cue that damn music! Hvad en fanden kan du have ejet bilen så lang tid, og ikke vide, hvad side dit tankdæks lagde i? Altså, jeg siger bare, jeg håber ikke, der er nogen, der er fucking under 18, der ser vores vlogs, fordi at... Nej, nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg gjorde. Jeg filmede Sissel, hvor du valgte at putte røv ind foran. Hvad sker der der, Melanie, på vloggen? Sindssygt. Må jeg lige spørge om noget? Er det der din spise fransk hotdog handsk, fordi så er du ægte pro? Det er det. Virker det faktisk? Du skal betale først. Du skal ikke filme min gode, mand. Nå, nej. Nå, ankommet til Bramdrup Dam tanken, og her mødes vi så med Melanie og Stefan i deres fuldstændig sindssyge fede Camaro. Og med Daniel Holm. Der skal lige tankes lidt Benno. Det er det så ikke, det er så diesel. Hva? Så er du ikke noget i. Okay. Hej. Okay. Vi skal lige have tanket noget diesel på Sissels Caddy. Og så skal vi have tanket en og en på kroppen. Get it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty but ours are full anyway. Hey, playing like children alone, like our your parents mad.
Snakke Sager. Velkommen til Vissenbjerg afkørslen. Og endnu et sted, hvor jeg glemmer, hvad hun hedder. Rocky. Rocky for helvede, hvor Rocky lige skal slå en streg, for at være ærlig. Så har vi faktisk samlet alle de gutter her for at tage Rocky med rundt i Danmark, for at den kan få lov at pisse territorier alle steder. Hvad så? Har du strandet, hombre? Jamen, turen fortsætter. Velkommen til Langeland. Ikke den færdige destination. Det er som om, at Stefan og Melanies hun Rocky og Pelille har en eller anden konkurrence om, hvem der egentlig i sidste ende har den mindste blære. Så vi holder lige et stop igen, og så er det som om, at jeg skal også lige tage Andreas i hans fødder, i hans hoved, og så lige strække ham ud på plads igen. Fordi vi lige har kørt en rigtig, rigtig skodrute. Fordi mig og Pernille, vi havde så travlt med at sidde og snakke, at de overså, at vi skulle dreje, så vi blev nødt til at køre sådan en lille små omvej, som vi alle sammen er rigtig glade for. Specielt os, der kører meget stiv sænket golf 3'er. Hvorfor skal vi overhovedet have en gruppe som dagen? Når ikke engang du kan finde ud af det! Nå, jamen røgmaskinen Bjørn er i gang med at fyre op under sættet, så vi er klar til at holde en teknofest. Nej! Nå, men alt er godt, og alle er glade. Der er ikke nogen, der hader mig og Pernille overhovedet. Så vi kan godt sadle op, og slet ikke ham, der kører Camaro, hvor omvejen formentlig har kostet omkring 88 kroner. Nå, vi skrider, venner! You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. You take a picture of us kissing in cars, it makes my day. And love like orange rain. You were too good for me, but I wanted you anyway. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Vi er... to sekunder, vi er lige ved at finde ud af. Må man gerne parkere på stranden? Yeah. Det gør vi. Om ikke andet, så er det sgu da meget grineren, når nogle af bilerne kører fast, fordi de er forsinket. Det skal der prøves. Jeg skubber. Nå, jamen. Og det foregår lige her nede på stranden, eller? Vi kører bare lige hen, og så prøv at se her hen imellem den røde grillbar og det hus, og det gode hus, ikke? Ja. Så er det helt omme på stranden deromme. Og I kan sagtens parkere der, uden at køre fast. Så er vi ikke kørt forgæves til Langeland alligevel. Jo, men vi skal lige finde bål først, ikke? I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Vi er landet på... Ja, Langeland, det har jeg allerede sagt, men vi er også landet i Lohals Havn. Lohals Havn. Sammen med alle Magges. Og vi er faktisk blevet taget rigtig, rigtig godt imod af... Min gamle makker fra Holsted, Brian Thomsens forældre, som lige pludselig stod her og var sådan lidt nå, hej, jeg ikke har set i 20 år. Fedt. Nå, men det er lidt en sjov situation det her, fordi det her, det føles meget sådan lokal samfund. Så det virker sådan lidt som om, at vi er sådan, vi stikker meget ud. Jeg har lige opdaget, at der er et karaokeanlæg, så jeg har jo helt sikkert tænkt mig at give en enkelt med Dizzy Mads Lizzy og en med Kim Larsen. Mere bliver det ikke til. Til gengæld vil jeg godt lige have lov at komplimentere my brother Mathias, som bærer det kamera der, som sådan en rigtig tysk stodder, der har tænkt sig at lægge sig i glitterne. Hallo, hallo. Jeg vil på Borgerforeningens vegne byde hjertelig velkommen til vores Sankt Hans Bål, og det er jo et pragtfuldt vejr. Sidste år kunne det desværre ikke blive til noget, så vi er meget glade for, at det kunne blive til noget i aften. Og Bo Nissen har været så venlig og vil holde en tale for os. Det var en kvinde, der kom ind på politistationen og vil gerne meddele, at hendes mand havde forladt hjemmet uden at give besked. Så hun vil godt have, at han blev eftersøgt.
så betjenten på den anden side af skranken, han sagde så, jamen, fru, har deres mand nogen særlige kendetegn? Nej, men det får han, når I finder ham. Jeg siger tak til Bo Nissen for talen, og nu vil Niels og Kurt synge for, og derefter bliver bålet tændt. Jeg troede, vi havde en aftale om, at jeg skulle synge med. Jeg synes da ikke, jeg er Niels eller Kurt. Hvor fanden er Martin her? Koret. Martin, så skal du jo gå med op, ikke? Prøv at, jeg er ikke kor. Jeg synger for. Vi elsker vort land, når den sine jul. Den er stjernen i træet, ja, med glans i hvert øje. Når om morgen er fugl, over mark, grund og strand, lærer stemmen til hilsene, triller sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vor høst er i lande. Men den skønneste krans bliver dog min sankte hans. Den er bundet af sommerens hjerte, så varme, så glade. Men den skønneste krans bliver dog din sankte hans. Den er bundet af sommerens hjerte, så varme, så glade. Jeg vil faktisk godt give et skud. Nå, så vil Sissel gerne være med. Nej, så vil Sissel ikke være med. Mig eller Bol? Nej. Okay. Jeg vil godt give et skud ud. Jeg synes faktisk seriøst, det er sindssygt hyggeligt her på Langeland. Det synes jeg. Jeg synes, folk virker rare. Og det virker som sådan et godt nærmiljø. Det synes jeg. Og det sagde Brians forældre også. De sagde også, at det her det er et fantastisk sted at være. Et godt sammenhold. Godt lokalt miljø. Eller Martin, måske skal de ikke lige se Anjas lille bål hjemme i haven? Nej, det hedder mere med grineren, det der. Har Anja seriøst lavet det der bål? Ja. Hold kæft, det er stærk. Ja, okay. Det ligner dig egentlig dit hår. Hvor kig i det her, Anja. Det er nok den mest random sætning, jeg har hørt i dag. Det er sådan ret opstændigt. Hold kæft, det er sjovt. Sissel har set halvanden minuts flammer, og hun er gået nu. Nu behøver Sissel ikke mere. Nu er hun bare sådan, ja, ild, godt. Ja, Jylland. Se før, nu skal vi is. Så indtil videre. Hvad siger I, Jungs? Langeland. Langeland, det er fandme fedt. Men, altså, jamen, er det ikke cool? Altså, jo, jeg synes, det er fandme hyggeligt. Det er sørme hyggeligt. Sorry. Det er det, jeg ikke at sige altid. Jamen, det er, så meget har jeg ikke været på Langeland. Hold op. Jeg har godt hørt, du er en fynbo, hva'? Vi har lige stået og sagt, ja. Løfte den bare lige op i sæl. Vi har lige stået og sagt, nå, Langeland, det er hyggeligt. Så er bare tre hunde, der vil tæske hinanden over. Og om det er der styr på, kan jeg sige, security er derovre og har ligesom dæmpet situationen. Skal ikke være fordomshulde, når vi er på Langeland? Det har jeg sagt jeg til dig. Jeg går lige langelændere. Hold kæft. Det er nemt på knækket. Ej, det sagde du bare ikke. Din bryst sidder godt der. Ja, ikke? Det gør de også. Fuck, foregår der, mand. Nå, jamen, lad os finde bilen. Ånde. Ånde. Vi finder bil, Ånde. Og så er det tid til at besøge iskiosken i Langeland og give den en vurdering. På Langeland. På Lange. Vi skal da i Langeland. På Langeland. På Langeland. Vi er på Langeland. Okay, se Fynborgen i rette sted mig. Det er fint nok. Det er ligesom, når man er i Jylland. Se bare, hvis han kalder det Jylland en gang til, så fucking lukner jeg ham her på Langeland. Nå, jamen. Vi vil nu prøve at se, om vi kan finde ned til isbaren. Wow. Sissel Chef har fået en ny bil. Det er en Suzuki Swift, og den hedder? Taylor Swift. Taylor Swift. Sådan, Kasper. Originalers. I skal være langt hjemmefra, hva'? Jamen, når man skal vlogge, så skal man komme rundt omkring, ja, det i det. Alle kanter. Følger du med? Ja. Subscriber du? Ja. Sindssygt, mand. Det er kraftedeme stærk. Er det lige ved at være tid til, at vi gør det, Stefan han gør bedst, som ikke er at køre jokes på mig, men rent faktisk at få hans kammerat til lige at sige...
men vi venter på, at Bjørn Jenkins, a.k.a. Dr. Dronetegn, han lander sin drone, så vi kan køre ned til isbaren og forhåbentlig købe en ordentlig møghund af en gammeldags isvaffel med 5 kugler. Ej. Okay, prøv lige se Dr. Drone, der er lige landet i håndfladen på sig selv, mand. Slap af, en blærerøv, mand. Jeg er lidt i tvivl om, for ham der makkerne, han sagde et eller andet, der er åbent til 10, men hvad fanden det, der er åbent til 10? Hvem var det, der sagde, der var et eller andet, der er åbent til 10? Jamen, Nå, det er måske det derinde. Der kan man sgu da ikke få en kæmpe gammelags isvaffel med 5 kugler. Så for helvede. Så er der træf imellem med Magges. Stefan, han får jo, det er jo markedsføring af konfirmationskørsel, det her jo. Under det! I ringer bare! Det har vi patent på herovre. Nå, okay, nå. Okay. Og ja, så skal vi jo ikke komme. Ej, det skal ikke hedde sig, at vi kommer for at stjæle business. Han var langt til Langeland her. Ej, du er ikke så... Jeg holder af Bjørn. Jeg ved, han ikke er så... Det her, det koster en drone på grund af lygtefølgen. Han er ikke så stort røvhul, at han får... Ej, okay. Så laver han lige autoflyvning der, fordi han ved, at jeg smadrede min drone væk og det samme. Røvhul! Jeg kan ikke lige... jeg vil lige sige... kan jeg lige hurtigt sige noget? Det var fordi, at Pernille står derovre og føler lidt, at I overser, at hun jo rent faktisk ejer en Lupo. Nå? Så hvis vi lige kan få det lidt talt med ind i samtalen her, at Pernille altså har en Lupo 3L. Ja. Det, ja. Hun har en Lupo indover. Så det er næsten nødt til lige at, jeg er nødt til lige at bede om lidt respekt. Ja. Ej, den hedder... Den er rigtig fin. Den lille, lynhurtige Lupo Leopold. Ja. Der var den. Yes. Nå, men så er der ikke mere at snakke om med det her Camaro-pjat, fordi nu har Pernille lige lagt... Lupo-kortet. Det er simpelthen for sjovt at prøve at stille sig i et selskab og prøve at forklare Pernille, at hendes Lupo ikke er det fedeste i verden. For det kommer ikke til at ske. Jeg kender hende der. Det kommer ikke til at ske. Du kan komme i en Lamborghini Hurricane Performante. I neon orange. Og hun vil stadig være sådan, åh jo, men er det en Lupo 3L? Prøv lige at se det der. Hvad er der? Hundemor nummer 1. Jeg skulle nødigt gå efter vandet. Sidder han bare der og tørster. Nej, så kom jeg med vandet. For det der ikke er. Han er en dårlig hund. Den mest arrogante hund i hele verden. Det var sådan lidt. For jeg sidder her. Hvorfor der ikke vand? Du ved. Og Melanie, hun pikker op på det. Ligesom sådan mor og signal fra babyen. Man behøver egentlig ikke en babyalarm, fordi hun har allerede taget signal. Det var klar pustelse. Så Melanie er ligesom den. Godt, jeg løfter vandet over til dig. Og prøv at se hunden nu. Ja, nu skal jeg lidt andet sted hen. Kom kraftedeme, kom derhen med vand. Det er smart nok, den er ingen. Så tager man hånden ind i posen og skuber den som blandt andet slæg, og så... Ja, det må du selv om, du kan også tage lorten i hånden og komme ned i posen. Altså, det er jo så, hvad man er til, jo, altså. Er der nogen, der ved om... har dreng tilfældigvis 375.000, for så kan han da overtage lige... Ja, men har der noget forsikring? Han har ellers noget forsikring, hvis det... Ja, okay. Det er der stærkt. Jeg vil ærligt sige, det lyder som en lidt sjov historie, men det er faktisk sandt. Jeg havde en indvandrer forbi, for... Ja, du må ikke grine der, bro. Du må ikke grine det. Nå, han var forbi for at købe en el-scooter af mig, og så blev han så forelsket i den, at han bød mig 75 for den, og der sagde jeg, at det kommer ikke til at ske. Uden at blinke, tror jeg bare, jeg gjorde den her. Man er også nødt til at tænke på kærlighed, fordi et eller andet sted, hvis en eller anden bød en 50.000 for ens barn, barnet har været gratis. Du kan lave et nyt et. For hvad? Lad mig prøve, jeg skal lige regne prisen ud på at lave et barn, fordi der kostede, så der ryger selvfølgelig en halv flaske champagne og et par duftlys. Men du ved, så er der stadig en vis avance. Eller en karklud og... Okay. Vi får aldrig lov at komme til Langeland igen. Aldrig. Jeg har tisset af, Martin. Det er stærkt, Pernille. Så kan vi køre omkring 14 kilometer. Jeg føler, at Melanie har lidt gang i sådan, min mand kan, og det er sådan, jeg min mand kan. Satan. Det hele. Alt. Fordi det ligger i bilen. Hvorfor køber Sissel ikke sin egen smør? Det handler ikke altid om, hvad bil du kører. Det handler om, hvordan du kører den. Det var cool nok. Han er jo en af os. Er det tid til lige at sige et par final words hernede fra havnen på Langeland? Sindssyg hyggelig dag. Hyggeligt sted. Kæmpe skud ud. Tusind tak for 3.000 fucking subs. Bliv endelig ved med det. Bliv endelig ved med at dele de her videoer. Del også den her på jeres social media, fordi det er på den måde, vi kommer længere og længere ud. Og alle de støjere her, ja, og det gælder helt sikkert også dig, ved udmærket godt, at når vi kommer længere op i subs, så bliver tingene højere, og de bliver fucking vildere.
Så sub, hit that bell, like videoen, del den på jeres social media. Det er meget at bede om, men så lover vi også, at så giver vi også igen. Vi kommer ud til alle, der sopper og giver kage. Jeg håber, at eddermame, du har en stor ovn. Kan I starte at komme ud til mig? Har du ikke soppet? Au, au! Jeg må nok få en del af det. Kan I så også nu? Hvad så, hvis man...